I er sgu i studiet i dag, så I kan faktisk ikke være her. Hvis du er Kim og godt lige række en arm i vejret, så alle kan se, hvor smuk du er. Du sidder og sveder i den nok studie. Det er fair nok. Men så har vi haft nogle andre gæster. Og det er en kæmpe fornøjelse, at en af dem kunne være her i dag. Mathilde. Jeg siger, at jeg vil gerne sige, at jeg, den her sang, den skrev jeg faktisk, og så gik det op for mig undervejs, fordi det egentlig var sådan en løftet pegefinger, og jeg var en meget sur og halvgammel mand. Og så fandt jeg faktisk ud af den der tekst, at jeg faktisk ramte mig selv nogle steder. Og så var det bliver med hjælp, for jeg kunne ikke bare sidde og spille andre ud, når jeg alligevel selv blev ramt. Så det er en sur gammel dame med. Så fik jeg, du er en gammel Mathilde, du er overhovedet. Så fik jeg Mathilde med, og så var det som om, og så kan sangen lige pludselig bare mene. Mega fedt, du var med. Thank you.